Hvordan ville Danmark se ud, hvis nazisterne havde vundet? Vil Holger Danske have armbind på? Vil nationalretten være currywurst? Vil Margrethe vinke på en lidt anden måde? Nok næppe. Hitler var nemlig ikke fan af kongehuset, så de ville for længst have fået en fyresæde. Til gengæld ville vi i højere grad dyrke vores nordiske arv, for Hitler var vild med alt, der havde med nordisk historie at gøre. Vikinger. Udkants-Danmark ville ikke være en ting. Til gengæld ville hele Danmark være udkants-Tyskland. Der ville ikke være nogen minoriteter. Ingen homoseksuelle, ingen mørke. Slet ingen mørke. Og så ville der nok heller ikke være nogen jøder i medierne. I stedet for løb igennem byen, ville det nok mest foregå i march. Ved større forsamlinger ville der helt sikkert være mere orden. Nazisterne dyrkede store mødesteder og store organiserede forsamlinger. Derudover var Hitler helt vild med overdådige bygninger, fordi de symboliserede magt. Så vores store pompøse monumenter ville nok være endnu større og endnu mere overdådige. Den lille havfrue, den store havfrue. Fuck, hvor er den stor. Jellingestenen, Jellingebjerget, Storebæltsbroen. Mega-Bæltsbroen. Men sådan endte det heldigvis ikke, for Danmark blev befriet, og det er det, vi fejrer i dag.